Jeg har ladet mig fortælle, at der er noget, der hedder byvenstre og landvenstre. Ja. Kan du give mig en forklaring på det? Ja. Landvenstre, de bor vel på landet. Jamen, det er jo en gammel ting, som man har hørt meget om, og jeg tror, der er det i det, at Venstre har jo været funderet meget i landbruget. Og i de seneste år, siden midten af 80'erne, der er Venstre jo vokset ind i byerne og har taget en lang række vælgere med sig. Og det er vel det, der giver det udtryk, men fælles for de mennesker er jo nogle grundlæggende tanker om samfundet. At vi skal have lov til at have frihed til at være forskellige. Om vi har lyst til at bo på landet, eller om vi har lyst til at bo i byen, så skal vi have frihed til at være forskellige, og der skal være højt til loftet. Og ikke flere restriktioner end højst nødvendigt. I forbindelse med? Så længe vi ikke generer naboen, ikke? Så meget frihed som muligt, kun begrænser andres ret til samme grad af frihed, tror jeg, vi sagde, dengang jeg var VU'er. Og hvor mange år er det, siden du var det? Uha, det er mange år siden. Men er du by- eller landvenstre? Jamen, jeg er jo født på Bellahøj i København. Og jeg er vokset op i Herlev. Jeg var ikke andet end 15 år, knap og nap endda, da jeg hørte Poul Hartlings valgtale i 1974, tror jeg det var, i tv, og blev meget fanget af alle de tanker, han havde. Og jeg tror, fra det øjeblik, der har jeg nok mere eller mindre været venstremand. Jeg blev så først medlem af Venstres Ungdom, da jeg var 18. Men det er jo også ved at være et par dage siden, jo. Har du et idol, hvis man kan sige det sådan, inden for Venstre gennem historien? Er der en særlig venstremand, du synes, det var virkelig godt? Altså, jeg må indrømme, idoler, nej, ikke på den måde. Der er jo mange politikere, det er jo ikke kun inden for Venstre, der er mange politikere, der har sagt mig mere end andre. Altså, jeg kan jo for eksempel godt lide sådan en person, som jeg overhovedet ikke er enig med hende, så kan jeg godt lide sådan en person som Britt Bjerregaard. Altså, så hun har en dejlig, bramfri måde at sige tingene på. Og det samme havde Uffe Ellemann Jensen jo. Det var jo i hvert fald en figur, som jeg så meget op til. Så må man sige, sådan en figur, som Anders Fogh Rasmussen gav, han var meget strømlignet og meget langt mere stiv, end jeg sådan lige bryder mig om. Men jeg må så også erkende, at han tog magten, og det gjorde Uffe Ellemann jo ikke. Og det er jo den forskel, man også bliver nødt til at acceptere i politik. Så al respekt for det også. Men jeg kan godt lide, at folk de siger, hvad de mener, og man kan se, at der er et menneske bagved. Sådan som dengang, at Uffe Ellemann sad i fjernsynet og havde tabt EU-afstemningen, og man kunne ligefrem se på ham, hvor ked af det han var. Ikke? Altså, han havde det virkelig skidt, og det kunne hele befolkningen sige. Det kan jeg godt lide. Så har man hjertet med. Ikke? Ja. Hvis du nu bliver valgt, hvordan tror du, du vil takle den kynisme, der er i politik? Er du forberedt på det? Jamen jeg tror egentlig ikke, der er så meget kynisme i politik, som man tror. Eller som man måske kunne tro. Jeg tror nogle gange, at politikerne føler sig tvunget ind i at tage nogle beslutninger, som de godt kan se nogle ulemper ved, men som de føler, de må tage ud fra nogle overordnede hensyn. Men jeg kender jo mange politikere, og jeg ved jo også godt, hvor hårdt det kan tage på dem, når der dukker enkeltsager op, som kan være virkelig barske. Vi har jo haft nogle meget aktuelle eksempler med dagpengesagerne. Og der er ingen tvivl om, at selvom man kan placere ansvaret på nogle bestemte udvalg, selvfølgelig i kombination med, hvad de har fået ordre på fra ministerier og gennem cirkulære osv., og hvor meget forvaltningen har del i det, så er der ingen tvivl om, at det tager hårdt på folk og vide, at de har det store ansvar, det er at være skyldig, at nogle mennesker for eksempel mister dagpenge og får mere eller mindre rykket livsgrundlaget væk. Det påvirker mennesker. Det kan jeg se. Og det vil også påvirke mig, hvis jeg kommer derud. Synes du så, at det skulle være lettere ligesom at lempe lidt, i stedet for at være meget restriktiv i sådan nogle forbindelser?
Ja, altså aktuelt, så vil jeg da sige, at man må jo gøre sig umage, man må jo lægge sig i selen og prøve at forudse, hvor den slags situationer opstår. Og så tror jeg også, at man en gang imellem må udstyre sig selv med det mod, der skal til for at træde karakter, også lidt på tværs af de cirkulære og lovgivninger, der kommer fra Christiansborg. Man kan jo selvfølgelig ikke gå lodret imod en lovgivning, men cirkulære er typisk til tolkning, og de er typisk lavet på et grundlag, som ikke altid er der, hvor de rammer. Så i forbindelse med, lad os tage et aktuelt eksempel i forbindelse med med loven om at man ikke må bære knive i det offentlige rum. Og hvor man så pludselig ser konsekvensen af, at man har lavet en meget hård lovgivning på det område, hvor en ung mand bliver idømt 7 dages fængsel, fordi han har haft 2 hobbyknive liggende i sit bagagerum. Det er jo et eksempel på en lovgivning, hvor man har haft de bedste intentioner. Man har ville stoppe nogle forfærdelige ting, der foregår rundt omkring i de store byer, specielt med rockerkrige og den slags ting. Og der har været masser af forfærdelige sager med knivdrab på helt uskyldige. Og der går politikerne ind og siger, det må vi altså have stoppet der, det må vi have gjort noget ved. Og så løber det fra dem. Nogle gange måske, fordi man tænker lidt for populistisk. I virkeligheden måske, fordi man tænker lidt for meget med hjertet en gang imellem. Ikke? Der skal man altså også lige slå logikken til at sige, jamen, hvem er det lige, vi risikerer at ramme her? Er det familiefaren, der render rundt med en lommekniv i lommen, der pludselig risikerer 7 dage i brummen? Eller som her, den unge mand, som fuldstændig uforvarende har et par hobbyknive med i bagagerummet, som pludselig ryger skan og sidder 7 dage i et fængsel. Det men lyder ikke meget, men det er ikke ret. Er vi så ikke der tilbage, hvor du siger, at der er for lidt oplysning omkring ting, der bliver vedtaget, og i det hele taget, at folk faktisk ikke rigtig altid ved? Jo, i det her tilfælde, der er der ingen tvivl om, at det kommer bag på os alle sammen, når vi ser, at det kommer selv de politikere, der har vedtaget lovene, bliver jo dybt overrasket over, at det kan ske. Så jo, men det handler vel også om, at man ikke lader sig rive for meget med. Altså, der er det er jo næsten det omvendte af kynisme, ikke? At man ikke lader sig rive for meget med. Jeg synes jo, man har ladet sig rive for meget med i rigtig mange sager. Lad os tage en god gammel traver, som det er, man ikke må tale i mobiltelefon, når man kører bil. I virkeligheden, så er det jo en del af lovgivningen i forvejen. Man havde ikke behøvet at lave en speciel lov, der handlede om mobiltelefoni, fordi man skal jo holde opmærksomheden på vejen, og man skal holde begge hænder på rettet. Så kan man altså ikke tale i mobiltelefon samtidig. Så man har ikke behøvet at lave sådan en lov, og hvis man skulle lave en lov om mobiltelefoni, så burde man jo også lave en lov om iskagespisning eller alt muligt andet. Og det gør man jo ikke velvidende, at det går jo rent galt. Men man laver altså en lovgivning specifikt omkring mobiltelefoner, og resultatet er, at folk de overholder den ikke. De snakker løs. Det ser man hver eneste dag, ikke? Så man skal jo også passe på, at man ikke bliver for medrevet, og det tror jeg sker en gang imellem. Har jeg forstået det rigtigt, at Venstre synes, at Danmark og kommuner osv. skal drives som en forretning? Er det et grundlæggende princip? Ja, det kommer an på, hvordan du vender det på. Økonomisk set, der bliver man jo nok nødt til at drive kommunerne på et langt stykke hen ad vejen på samme præmisser, som man gør med forretninger. Jeg tror ikke, der er nogen i Venstre, der er i tvivl om, at det kan man jo ikke gøre på alle områder. Og man kan jo ikke. Man snakker godt nok om, at vi skal være mere produktive, men det er lidt andet at undervise 23 børn i engelsk, som det er at producere 6.000 knappenåle, ikke? Eller hvad det kan være. Det tror jeg, man er meget bevidst om i Venstre, men jeg tror, man har synes, at det var vigtigt at lægge nogle mekanismer ind, som sikrer, at der bliver orden på økonomien. Der er begrænsede midler at bruge af, og det er jo også en af de ting, vi må underlægge os.